Jeg havde håbet på det. Altså, man kan jo ikke helt forudsige noget af det her. Men jeg håbede. Det er jo et nummer, som ikke er så specielt Grand Prix-agtigt, som ligesom, man hører det første gang. Hvorfor tror du, at det går videre? Jamen, altså, jeg synes ikke rigtigt, man kan sammenligne det med andet. Så det er måske, fordi det er sådan lidt anderledes. Det er jo også det, der er ligesom er målet for Grand Prix. Ja. Så det, jeg håber, det er derfor, de har valgt den. Skal jeg lige høre dig, om der var nerve på, da du skulle ind og synge dit nummer her? Ja. Der var rigtig mange nerve på, ja. Det er jo første gang, jeg optræder. Ja. Så det var en stor omgang. Jeg var rigtig, rigtig nervøs, og da jeg kom ud på scenen der, med ens ben, det tipper over. Hvordan var din fornemmelse, så du kom ud og sådan noget? Var det gået godt, eller hvad? Jamen, jeg synes, jeg lukker mig sådan helt ind, når jeg står og synger, og sådan koncentrerer mig. Det skal lyde godt, og jeg skal ikke se helt kajt ud på scenen, så jeg tænkte, jeg har slet ikke overskud til at tænke på noget andet. Så når jeg kom ud, så det bare, nu ved det egentlig godt, hvad synes publikum. Men jeg var så lettet over det overstået. Det var det var dejligt. Og så skal du så til Horsens. Ja. Hvad har du gjort overvejelser omkring det allerede nu? Altså, skal det lave om? Skal der ske noget andet? Altså, jeg tror, at taget skal være lidt anderledes, for nu er det jo finalen. Så. Det tror jeg måske, der skal være anderledes. Men jeg synes, jeg skal det egentlig bare være sådan. Ja. Hvad synes du om sangene i års Danske Grand Prix? Sådan niveauet? Jeg synes, de var rigtig gode, og jeg synes, det er rigtig fedt, at det, sådan, at det er blevet en helt anden stil nu. Det er sådan virkelig genrerne ført ud, ikke? Så jeg synes, det var nogle rigtig gode sange, der var.